Vi skal lige bag nogle anden, der ligger lige bagved os. Nu har vi ILS'en op også, ikke? Yes. Så. Når du føler, du er klar at tjekke proceduren, så kan du bare stoppe motoren. Vi prøver at køre den med autopiloten på, er vi enige om det? Jo, lad os bare prøve. Godt. Så det vi prøver her nu, det er simpelthen at simulere en, eller ikke simulere, vi gør faktisk, at vi slukker motoren heroppe, og så ser vi, hvordan den glider og ophører sig. Og vi kan have en 9500 fod over Odense Airport. Yes, godt. Jamen, vi kører det her igennem. Godt, så tager du vågen her. Yes, sir. Og så siger vi, når vi har reduced electrical load, så tager vi og slukker for at blive der, til den går off og hiver den ud. Ja, stop motoren først, så gør du det bagefter. Godt. Så allerførst. Jamen skal vi... Ja, stopper over motoren. Ja, godt lortet. Og så tager vi den i idle her. Godt. Vi tager disconnector generatoren. Så hold speed. Ja. Hold lige til autopiloten på det først. Ja. Autopilot engage. Heading. Speed. Flight settings 125. Det er fint, og vi kan se på propellen helt stoppet nu. Jeg tager, jeg slukker for blive der. Flyv det i hånden. Den er ikke, den holder ikke spin. Nej, det gør den ikke. Jeg tager den her. Autopilot off. Jeg trimmer den her. Den svæver vanvittigt godt her. Vi prøver at gå den lidt ned af her til 115 knop. Ja, yes. Så bare dreje rundt mod banen igen. Jeg kan mærke, at der sker noget med trykket herinde. Trykket er også steget voldsomt ind i bilen her, så pressurized control virker ikke. Speed-kabintryk. Skal vi prøve at starte igen? Stille og roligt. Nu lige dreje først. Det er lidt syret det her. Det er faktisk meget syret. Men jeg er overrasket over, hvor godt det glider. Jamen, når du føler, du er klar, så kan vi lige køre den sidste færdig. Du har trukket i CS, du har slukket den. Så er det manual og manual. Yes. Stille vi tager den lige rundt her. Ja, ja. Stille og roligt. Det er vanvittigt det her. Vi tager et manual her. Ja, bare drej. Continue turn. Nej, det er okay. Du kan bare holde en god sikkerhed. Og speed er flot. Og hvad siger vi? ICC'en skal være nede under 100, ellers får vi en hot start. Hvor hurtigt herop? Ja, det får ikke hot start i den højde her. Er du sikker? Ja, for fanden. Jeg prøver en gate starter så. Vi har den kort off her. Det er hurtigt, vi falder temperaturen her. Du har ham her jo. Så ikke vi starte nu? Nej, endnu. Du kan gerne vente, hvis du har lyst. Ja, det er faktisk ekstremt behageligt det her. Ja. Stille? Ja. Jamen, så er det tæt ud. Jamen, tryk på starten. Vi prøver også at trykke på starten her. 1, 2, 3, kasser øl. Racing. På 13. Okay, og du har sat fuel på med det samme. Vi har sat manual. Og du har sat fuel på. Og manual der er light up. Yes. Private wings, 101, on ground 26. Vi kommer her. On ground 26, Pricing 201. Og NG'en er på 63. Så starteren går ud. Check, og så giver du power. Prøv at se, hvor den dykker næsten nu. Ja. Det er fordi, nu dragger propellen jo helt vildt, ikke også? Ja. Yes. Så kan du begynde at reetablere generator, alternator. ICS. Autopilot engaged her. Ja, det var trykket alt. Her, jeg tager lige lidt mere power på den her. Auto. Så er du trykket alt. Tube også på. Sætter den lige op på her, og så sætter vi flight level select, og så tager vi den ned på 30, og giver lidt mere gas her. Så skal lige sætte 7-0. 7-0, og ikke... Ja, vi er bare i højde. 6-5. 7-5 der også, ja. Vi tager 7-5. Ja, hesten bliver færre over, ikke? Yes. 132 over den capture der. Godt, bil der. Det kælder lige uden til. Ja, tak. Det kommer til at gå ondt, det her. Ja, på den dag. Ja, det går ondt. Bare kør det foran. Odense, Oscar, Papa, Victor. Vi har startet motoren igen. Back til normal procedure. Over banen 20.000 fod. Og der kommer bil der på her. Og det kan man altså godt mærke i ørerne. Det er modtaget. Uanset. Repetere finale. Bane 24. Hvad med Kingian? Er han væk, eller hvad? Ja. Den er fra jorden. Okay, så kommer vi ind for en glidelanding igen. Og så må vi tage. Ja, det kan du bare gå tilbage. Det er modtaget. 2.000 fod. Godt. Driving 101, request clear.
surveillance that way. Back yes. To the Echo Delta Victor Echo. Godt, og vi kan lige så godt descende det hernede til 2000 fod. Tak, vi prøver. Hold væk, en ting gang. Ja. Er der problemer om det? Det var fedt at prøve. Ja, prøve. Det var den fløj ligesom i simulatoren. Det må jeg sige. Og vi har kabinetrykket herinde af baller nu. Vi er 4.000 fod herinde, før der rejser op til 7.000 fod. Skal vi lave en S-drej her, for lige at få højde af den? Ud over mod kysten. Se banen over ved dig lige om nej, den kan vi. Det gør søndersøgt, så ligger banen lige her. Det er under en sky, der er. Ja. Jeg er bare lidt kurset.